Jeg har været ansat i politiet i cirka 30 år, blandt andet 18. maj 93 inde på Nørrebro, hvor jeg kommer til skade. Kommer ud igen og tror egentlig, jeg er OK efter den aften, og fortsætter i politiet. Bliver udsat for diverse andre ubehagelige oplevelser i de næste par år, hvor jeg forsøger at overleve i det ved at kaste mig ud i den ene farlige episode efter den anden. Indtil jeg så et par år efter ender i en situation, hvor jeg bliver kørt ned af en biltyv. Og det får det hele til at knække og få alt til at komme op, hvor jeg så kommer i noget terapi. Og der fik jeg stillet diagnosen PTSD. Det, der sker, når ens nervesystem er overbelastet og har været det igennem lang tid, det er, at man ikke kan falde ned igen. Det vil sige, at man kører op over de mindste ting. Det betyder også, at man har svært ved at falde i søvn. Det betyder, at man kan få hjertebanken over noget, som man tænker, det burde ikke være noget. Fordi det, der sker med nervesystemet, det er simpelthen, at det til sidst ikke kan falde til ro. Så det, man gør i terapi som det allerførste, det er, at man prøver at finde noget, der er lidt rart. Det vil sige noget, der gør, at nervesystemet falder ned, sådan så vi på et tidspunkt kan begynde at arbejde med det, der er svært. Og i denne her forbindelse, der giver heste rigtig god mening i terapi, fordi at de vil forsøge at berolige sig selv og os andre ved at være sammen. Så ved at man simpelthen er i relation med hesten, så vil de altid forsøge at berolige en, sådan så både dit nervesystem og hestens nervesystem falder ned sammen. Ja. Bare giv dig god tid. Jeg har aldrig haft noget med hester at gøre før. Så jeg har ikke noget specielt forhold, eller har haft noget forhold til heste. Jeg synes, de er flotte, imponerende dyr, men på den måde har jeg ikke været tæt på heste før. Ja, den her terapiform adskiller sig i forhold til alle de andre terapiformer, jeg har været igennem. Og det har været en del i årenes løb, ved at man kombinerer jo sådan set samtaleterapien med en kropsterapi. Og det har jeg ikke prøvet før, men for mig virker det ret stærkt, i stedet for bare at tale, som man jo normalt gør. Og hvor de ting så bare bliver oppe i hovedet, så er du nødt til her at forholde dig til dine kropslige reaktioner. Og det faktisk bliver to måder at arbejde på én gang. Og hvis man så er, som jeg er, hvor man ligesom har lukket af ned til kroppen med de ting, jeg har været igennem, og det hele foregår i hovedet, så har man jo nemt med bare, hvis det er almindeligt at snakke. Men det forstår hesten jo så ikke. Og det vil sige, her der er jeg jo så nødt til at forholde mig til at bruge min krop, og derved også mærke efter og åbne op i min krop. Heste virker i terapi, fordi de er et flokdyr, og fordi de derfor er i stand til at aflæse hinanden meget minutiøst, og derfor også os. Og det vil sige, at de kan aflæse vores kropssprog meget minutiøst, og de kan også signalere tilbage igen, hvordan de har det. Og de reagerer også meget autentisk på vores kropssprog. Det betyder altså, at man kan få lov at arbejde med sig selv og mærke, hvad der sker i ens selv, og se, hvad der sker over i hesten. Altså se, hvordan ens adfærd påvirker hesten, og hvordan dens adfærd påvirker en selv. Og det kan være det, der er meget svært, hvis man har mange chok og traumer, at gøre det med et andet menneske. Hvorimod at være sammen med en hest og gøre det sammen med en hest, kan virke mindre farligt, mindre ubehageligt, og man kan samtidig få lov at arbejde med sig selv.